Hej alle sammen, i dag der skal vi lave et par challenges. Vi skal bunde nogle mælk. Vi skal have nogle chilier. Og så skal vi flække noget kanel. Og så vi kommer til at gøre det på, det er, at vi skal spille en god gang sten, saks, papir. Og så den, der vinder ligesom det hele, får til at slippe for det. Så ja. Lad os gå i gang. 1, 2, 3, nu. 1, 2, 3, nu. Hvad fuck? Så jeg skal æde noget nu? Ja. Fuck. 1, 2, 3, nu. Fuck. Så det er også 2. Hvad skal vi starte med? Chili. Yes. Vi har en hel masse gule. Og 2 røde farver. Så skal vi, ja. Jeg tænker, vi tager de store til at starte med. Skal vi tage... Lad os se store der. Ej, den sprøjtede. Nej, det der det bliver allerede stærkt nu. Hold fuck. Stil af. Det habanero chili. Det har vi, og de er ret stærke i hvert fald. Der står bare stærk. Klar. Jeg siger til nu. 3, 2, 1. Okay, nu. Jeg tror, det er mere til madlavning. Fuck det der, jeg mand. I tager mig en til, hvis I vil. Jeg tror, det er en Ej, du vil ikke høre. Carolina Reaper. Det er en af de stærke. Kan man lige godt dø det her? Det tror jeg ikke. Så skal du spise mange. Det er tæt på, det gør varmt. Vil jeg en til? Hvorfor gjorde vi det igen? Det skal lige siges, vi har allerede gjort det her en gang. Og nu gør vi det så igen. Det må gerne tage lidt mælk. Tag lidt mælk. Gem lidt, ikke? Vi gemmer lidt, og så vi stadig har noget til... Shit. Ej, det er fortjent. Det er egentlig dejligt. Hvor det her bare sjovt. Alle de der lyde laver. Lad os lave det her om til, vi skal spise så mange mælk. Vi nøjes bare med en, fordi det her det... Mads! Ej. Vi skulle ikke starte med chili, tror jeg. Vi skulle ikke have gjort det her. Prøv at høre dem. Okay. De er så lige spise chili. Så vi skal i gang med milk challenge. Eller mælke challenge. Jeg skal være med den her. Han har fået med lidenhed, siger han. Så. Jeg elsker mælk. Det gør jeg også. Store mængder. Det Især tror jeg efter bliver en hårdt. fucking chili. I vil mere have mælk end mig, fordi det er så stærkt. Vi bare gå i gang. Bare gå i gang. Altså, jeg tror, Sigge har her omkring tilbage. Jeg har... Okay. Jeg tror jeg også nu. 3, Skal bare gå i gang. 2, 1, nu. Det er ikke om at gøre det hurtigt, det er bare om at gøre det. For ikke han går i hvert fald til den. Det smager seriøst af fløde, og jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror, den er Fuck, for det gammel. smager dårligt. Jeg tror, den her er for gammel. Det er det der pap. Det er det pap, der gør det. Tror jeg. Ja. Ud her. Fuck, det smager dårligt med pap. Det smager virkelig dårligt. Oh shit. Fuck, det smager dårligt med det pap. Og det er vigtigt. Jeg tror, jeg glemte at optage. Jeg har lavet rundt i maven. Jeg har ikke drukket skid. Fuck, det smager dårligt. Det Jeg smager har dårligt. drukket mælk hjemmefra, da jeg spiste aftensmad. Så det her, det er faktisk rimelig hårdt. Jeg har spist alt for meget. Jeg har bare mælk i hele hovedet. Jeg har spist alt for meget stegflæsk med fløde derhjemme. Det er persillesauce, men du spiser ikke med fløde. Hvor langt er I? Jeg er næsten færdig. Jamen, det er også... Det er overhovedet ikke primært. Ja, så spilder man også. Yes. Det er det, vi kan lide. Jeg er færdig. Næsten. Færdig. Prøv for skål. Fuck, der kan stadig under det der chili. Fuck, det smager dårligt med det pap der. Jeg skal kaste op. Okay. Er du i gang med anden? Ja. Nå, så gør jeg det også. Anne? Jeg er også i gang med anden. Jeg kan brække mig lige om lidt. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping.
Ja, jeg skal søge på mig nu. Er det rigtigt? Og fik chili i næsten. Det her, det er fucking... Er det vores alle som sidste? Færdig. Det var to. Done. Næste challenge, jeg tror lige vi skal have... Nej! Nej! Ej, du Over i lægger... skraldespanden, hvis du skal mere. Ikke her. Over i skraldespanden. Det var mælk og chili. Jeg har fået ondt i maven. Hvad med jer? Jeg har det helvede til. Jeg tror ikke, jeg har lige så dårligt som jer. Jeg har det ikke så godt. Jeg kan stadig, det er stadig stærkt. Det gør pænt fucking ondt i mig. Og det der mælk, det smagte så dårligt med det. Ja. Men lad os komme videre til kanel challenge. Jeg har noget kanel. Det er ikke særlig meget, men vi har nu. Det er nok. Nogle skeer. Så tager vi simpelthen en spiseteskæl fuld hver. Og så tager vi simpelthen en spiseske fuld hver. Ind i munden. Prøv at slutte. Vi har ikke mere mælk tilbage. Så vi må prøve at overleve. Nå, men seriøst, jeg har prøvet lidt ikke så stor mængde her, men det bliver fucking klumpet. Ja. Det er cirka en halv tespids. Fuck, det er svært at sige. Det er cirka en halv spiseske. Du siger bare det her fuld. mælk, ikke? Frederik, du går over det. Jeg er cirka så meget værd. Det gør så... Det er cirka en spiseske fuld, det der. Jeg har det. Det passer meget vel. 1, 3, 2, 1. Nu. På tungen. Jeg kan ikke synge det. Jeg kan ikke synge det. Okay. tak fordi I så med. Hvad mener du? Vi ses i næste video. Hej. Hej. Det var længe det der.